Programmet er sådan, at vi starter med at læse en bog, som mange af jer nok kender. Det er Ibi Sø. Bagefter så vil vi læse vores husord op, som mange af jer også har prøvet før og kender lidt til. Og så læser vi Ko og So. Og så synger vi 2 sange, og det er en med en drenge og piger. Jeg kender dem faktisk ikke, men det gjorde 0 dage. Helle kendte den selv ikke så godt. Nej. Og så skal vi synge, så til sidst så synger vi Lad lyset brænde. Okay? Sådan. Okay. Vi starter med første sang. Vi stiller lidt frem til at med det. Vi starter nu. Se en sø, se is på en sø. Gå ud i, nu er I på is. Se my, nu er my på is. Se nu. Kan I godt høre det? Nej. Skal vi ikke tage den forfra? Prøv at rejse jer op. Vi er jo ikke vant til at optræde med mikrofon. Det prøver vi lige. Vi tager den igen. Se en så. Se en gø, Ib er i en gø. Se en sø, se is på en sø. Gå ud, Ib, nu er I på is. Se my, nu er my på is. Se nu. Ib er i en sø. Gå op, Ib, ja, Ib må op. Se nu, 1, 2, my må få Ib op. Ib må gå, my må gå. Se til Ib må få sig. Så starter vi med husordene. Nu skal lige være musestille for at hjælpe de andre. Hans. Her. Og. Som. Og. Med. Som. Er. Ikke. Er. Og. Er. Til. Nu skal I være klar. Kom her. Ikke. Kom her. Ja, vi skal lige rykke jer vores. Så tager vi den næste bog. Ko og so. Se en ko. En ko på en ø. Se en so i en sø. Se en ø i en sø og en ko og en so. Nu må ko få hø. Mu. Nu må so få øl. Må ko få øl. Ja, ko må få øl. Må so få hø. Ja, so må få hø. Nu må vi ro mu og øf.
for is. Ja, 2 is. Jeg ved ikke, hvad der sker. Drengene skal synge, at vi skal synge.
ikke, du skal nedad.